For at finde observationscellets størrelse, skal man pudse alle hyppighederne sammen. Resultatet viser, hvor mange personer, der har været med i undersøgelsen, og altså i det her undersøgelse har der været 24 personer med. Gennemsnittet eller middelværdien finder man ved at gange observationen med hyppigheden. Altså observation 1 gange med hyppighed 1, plusser man med observation 2 gange med hyppighed 2. Derefter dividerer man observationssættet med observationscellets størrelse. Og med gennemsnittet kan man fx bruge til at finde ud af en gennemsnitshøjde i en klasse. Typetallet er den observation, der har den største hyppighed. Man beregner frekvensen ved at dividere hyppigheden med observationssættets størrelse og gange det med 100. Man beregner kumuleret frekvens ved at plusse hyppighederne og derefter dividere med observationssættets størrelse og gange det med 100. Når man tegner et pindediagram, har man på x-aksen observationerne og på y-aksen hyppighederne. Man tegner et pindediagram ved at finde sin observation på x-aksen, og derefter tegner man en lige streg op til det antal hyppigheder, der er på den givne observation. Her kan man for eksempel se, at observation 1 har hyppigheden 5. Forskellen på et pinde- og et stolpediagram er sådan set, at når man tegner diagrammet, så tegner man stolper i stedet for streger. I et histogram, der har man kun en x-akse, og på den x-akse, der har vi så nogle firkanter, hvor arealet af de her firkanter er frekvensen af observationen, og ikke den kumulerede frekvens, som vi kommer til at skrive i videoen. Man har beregnet arealet af firkanten, så her kan man for eksempel se på en firkant, at 10 gange 20, så er 200, så frekvensen af denne firkant er 200. På et trappediagram vises hyppighederne på x-aksen og den kumulerede frekvens på y-aksen for et ikke-grupperet observationssæt. Man kan bruge et trappediagram til at beregne kvartiler, altså lederkvartil på 25%, median på 50% og øvre kvartil på 75%. Man kan også bruge et trappediagram til at finde fraktiler, hvor vi i dette tilfælde har fundet 40% og 90% kvartilen. En sumkurve minder lidt om et trappediagram. Her vises også hyppighederne på x-aksen og den kumulerede frekvens på y-aksen. Man kan også bruge sumkurve til at beregne fraktiler og kvartiler, som vi har vist her i videoen. Det eneste forskel er, at man bruger sumkurven til observeret observationssæt, og der er en streg i stedet for en trappe. I en boxplot har vi en x-akse, hvor vi har observationerne stående på. Den første streg har vi medianværdien, så kommer der en boks, hvor den første streg i boksen er den nedre kvartil, og stregen i midten er medianen. Den sidste streg i boksen er den øvre kvartil, og så den sidste streg på den anden side af boksen er maksimumværdien i observationssættet. Antallet af adspurgte for en statisk undersøgelse giver, hvis du har en masse personer med, så giver det et større resultat, og et større observationssættets størrelse vil også være større. Og hvis du har et mindre antal adspurgte, vil dit resultat også være mere upræcist.